alle sammen. Jeg skal lige se, hvis man får, fordi det er virkelig beskidt i forhold til lige billeder her. Ja, det var fordi de 2 billeder. Så ja, lad os bare komme i gang med at læse. Det er iskoldt. Okay, så gør man bare lige sådan her. Ja. Jeg vender lige tilbage, når jeg har gjort det på min fod her. Så hej. Okay, nu skal jeg lige sæbe her. Sådan der. Jeg vender lige tilbage, når det bliver lidt renere med det her sæbe. Ja, okay, nu er det der væk, så ja. Nu skal jeg bare trykke på den her, så alt det der vand ryger ud. Og så skal jeg lige tørre dem. Okay, så siger jeg 3, 2, 1, go. Okay, det larmer meget. Nu vil jeg bare lige tørre mine fødder. Så har jeg et håndklæde her, så ja, jeg skal bare lige tørre mine fødder. Har vi det væk? Nej, det kan den. Jeg vil lige glemme mig. Bare rolig, jeg har shorts på. Sådan der. Sådan her. Jeg har shorts på, så I får lige billedet af mine fødder her. Ja, I får lige se billedet forskellen på før og efter. Så det kommer bare lige her. Okay, hej.